Der er også noget at spise, kan jeg se. Ja, ja. Vi plukker lige nogle grene og nogle blade. Vi gik efter Cecilie i lang række, ikke Cecilie? Alle forne gik efter dig. Vi skulle have taget noget gammelt brød med til dem. Det kunne de godt lide. Ja, I må gemme brødet.
Kom nu, så ser vi, hvad vi skal finde. Okay. Jamen, når vi er færdige. Ja.
Det er rigtig godt, det er fint, når vi er ind. Ja. Nu har han meget, Thank you.